vindlokke gæs. De er utroligt nemmere at opbevare og nemmere at transportere. Så det betyder, at man kan have rigtig mange lokkefugle med på gårdsjagten, som har stor betydning for, om man får en effektiv jagt. Når vinden blæser, så vil posen åbne sig, og samtidig vil lokkefuglen begynde at bevæge sig i vinden. Hurtig montagen er det spyd, der følger med til at sætte fuglen i jorden ned igennem hovedet. Og så sætter du den bare ned i jorden, og så vil vinden blæse lokkefuglen op. Her ser du, hvor meget bevægelse lokkefuglen egentlig giver blandt de andre lokker. De skaber utrolig meget bevægelse imellem lokkerne, og det er det, der gør, at lokkegæs eller gæsene ser det på afstand. Så er det ellers bare at komme i gang med at knække og brække.